alle sammen, og velkommen til aften 3 af Kims julestue år 2021. Bastian, han ligger der over i mørket. Jeg sidder i mørket. Pau, han ligger dernede. Damiano, han er her også. Vi er simpelthen alene hjemme, os fire, og vi skal til at lave en julegårdsmål. Som I kan se, så har jeg været ude og købe det her. Samme model, som jeg plejer. Så noget, der bliver lidt interessant, det er jo, og det var det, jeg afsluttede. Formen, kan I godt se, formen er anderledes, end den plejer at være. Og det er den af en simpel årsag, og nu skal jeg nok lige komme tættere på med dem. Sådan så I kan få lov til at se, hvad det er, der har gjort, at vi prøver utraditionelle metoder. Et lys, det er så ganske traditionelt. Ah, det er ikke så nemt at se her, men en pose med rensdyr. Jeg beklager lyset, men det er jo et meget mørkt hus, vi bor i her, og den bedste mulighed, jeg havde for at lave det her, det var simpelthen om aftenen. Fordi ellers så skal jeg bede min far om at være, eller den her aften, fordi ellers så skal jeg bede min far om at være stille. Og hele tiden, og det kan jeg ikke rigtig gøre bekendt, for han plejer at sidde lige her. Det har jeg ikke lige hjemme, så derfor så skal vi i gang. Og det er jo ikke så svært, det er bare det så. Jeg skulle lige til at sige, det var bare at lægge den der ned i. Men det der så også er, det er, at jeg har været ude og hente mos. Så tænker jeg, mos og så lidt græn, der faktisk er fra en af de tidligere. Hvad hedder det? En af de tidligere juletræer. Så det er det, vi ligesom har arbejdet med. Så. Fordi jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg er blevet lidt træt af, at alle mine juledekorationer hele mit liv, stort set hele mit liv, har været ens. Den måde, I ser på, jeg laver juledekorationer, ikke op, med, hvor at jeg tager en tallerken, og så bare glatter det ud på, det er sådan, jeg har lavet juledekorationer hele mit liv. Ikke ret meget fantasi over det, ikke ret meget sjov og spas. Nej, det er virkelig sådan, jeg har lavet juledekorationerne hele mit liv. Nu kommer Damiano også til hjælp. Der sagde jeg så simpelthen til mig selv, Kim, det er også derfor, jeg har købt så meget julepynt i år. Men nu tænker jeg, nu gør vi altså noget ud af det sådan, med de ting, vi ligesom bruger. Og det startede jo med, at jeg fandt de her figurer, som I får lov til at se i nærbilledet, når jeg er færdig med den. Så skal vi selvfølgelig nok få set den ordentligt op på sin plads. Og så tænkte jeg simpelthen, så er det simpelthen det, vi gør. Vi skal finde på et eller andet. Og allerede der, så begyndte tanken om man måske endda kunne lave en eller anden form for landskab. Det jeg ligesom har i tankerne, det er noget med noget, selvfølgelig noget med noget græn. Fordi det skal der være på en udløbsmål, efter min mening. Og det er så, ja, igen. Det er lidt sjovt, at det er jo den her, det gamle græntræ, hvor jeg plejede at tage fra. Det er det, der står ude i forhaven. Det er tit kørende, når jeg laver i haven med Kim osv. Det var jo et, der stod her. Så jo, det er selvfølgelig. Selvfølgelig er det selvproduceret. Men jeg vil sige, det her, det er jo så endnu mere. Det her grøn, der er her, det er jo noget, jeg har produceret faktisk. Fordi at det kommer jo fra en af de grønne træer, en af de juletræer, jeg har haft til at stå herinde. En jul, en af dem i potter, som jeg så har plantet ud. Og det er faktisk der er kommet sådan nogle. Til det her formål, hvor man skulle lave et lille landskab. Perfekt størrelse. Det hedder det grænlåle på. Eller grængræne. Så det var sådan set egentlig hele ideen bag ved det. Meget af ideen i den her video er også bare, at jo selvfølgelig jeg bliver der klippet i den. Er mest af alt bare sådan en rigtig hygge-nygge video, hvad man skal sige. Så nu er vi snart ved at have brugt alt læret. Det kan godt ske, det kan gå alligevel det her. Jeg var ellers sikker på, at
vi skulle ud og have fat i en, en enkelt lære mere for at kunne få det til at blive til noget, men så som min far så rigtig nok pointerede, at jeg kan jo bare fylde kanten op med andre ting. Eller, den siger, at jeg overhovedet skal helt op til kanten. Det kan jo godt være, de der små ramstyr og sådan noget, de skal gå ned i en dal. Så. Så langt, så godt. Jeg burde måske have lagt en avis, sådan så jeg ikke sviner på bordet. Men det glemmer vi altså lige at fortælle til den gamle, der er Johans bror. Sådan, ned med den. Så står lyset der. Så skal vi over og se, hvad vi har her. Jeg fik jo en masse jord op sammen med den mus der. Skal vi se, om vi kan få det skilt lavet. I kan godt fornemme, hvor mørkt det er udenfor. Jeg har lige været ude hen. Hvilket vil sige, at det var heller ikke var så nemt at finde mus. Hvilket så omvendt også vil sige, at jeg er måske kommet til... Det må vi ikke sige til Bastian, men jeg er måske kommet til at lave sådan en mini-udgave af de huller, han plejer at lave, hvor jeg plejer at blive sur på ham. Nu er han også døv, så han kan heldigvis ikke høre, hvad vi siger. Men det... Ej, jeg dækkede det til igen. Sådan fik det dækket nogenlunde til, sådan så at det forhåbentlig ender med at blive, med at blive pænt igen. Så. Ja. Jeg begynder da at ligne noget af det her. Ja, det er jeg faktisk. Jeg tror faktisk, det her det bliver godt. Det bliver ikke lige så stort og pangagtigt, som det plejer at blive. Men til gengæld, det må så være op til jeres vurdering derude bag skærmen. Ja, tak fordi I gider til med i øvrigt. Det betyder rigtig meget for mig, at I gider at følge med i min lille julevideo her, og det ikke kun er i haven med kig. Selvom det her det er jo lidt haveagtigt. Sådan der. Og så de her 5 rensdyr her. Eller 5 hjorte, om man vil. Der var en hjort, der var gået lidt stykke. Den har tabt geviret, sådan er det. Apropos hjorte og sådan noget, så var meningen jo også, at jeg ville sidde i en julesvætter, jeg har købt. Og den skal nok komme på et eller andet tidspunkt, håber vi. Men den er altså ikke nået at blive klar til den her gang. Så derfor så må vi nøjes med, at jeg bare har min Detroit Pistons tøj på. Men ja. Her har vi simpelthen juledekorationen. Jeg stiller den op på sin plads. Og så kommer vi til at få nogle nærbilleder af den. Og sådan, så vi rigtig kan se, hvordan den ser ud. Her har vi den simpelthen så i dens rette habitat. Og så kan vi lige få lov til at se de her. Små rensdyr hjorte. Og så den, der har tabt sit gevir. Men sådan er det jo. Så. Men ja, personligt er jeg ret godt tilfreds med den. Den er ikke sådan overdimensioneret stor og voldsom og alt muligt, som,
som mine juledekorationer plejer at være. Jeg synes mere, at den er lille, fin og egentlig... Ja. Jeg har fået den idé ud i livet, som jeg fik med, at rensdyrene, de skulle ikke... De skulle være på græs og sådan ting. Så ja, den er jeg egentlig, den er egentlig ret godt tilfreds med. Og med de ord, så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med i den her tredje episode af Kims Julestue her i 2021. Jeg håber, I vil se med på søndag, hvor der kommer en Farming Simulator 22 video, og så håber jeg, I vil se med næste gang, der kommer et afsnit her for Kims Julestue. Husk, der kommer to afsnit i næste uge, der kommer et på onsdag, og så kommer der mit lille afsnit, hvor jeg læser op fra den lille børneevangelie. Den kommer på fredag næste uge, hvor det er juleaften. Men ja, for mig og Damiano, det vil jeg gerne sige, at man har det som tid ganske fantastisk. Hej hej.